Han hadde en underlig drøm, og illtida drømmene mange. På våren 1066 ei ferd vart førebrødde. Maktla kongen Noreg rådde og leid om bøyer ved landet. 195 skip til Orknøy-jarlene sigla vest, og Thorfinn jarl sine søner lest 104 langskip. Kom fram til Jorvik by da første slaget gnudde. Jarlen Murukåre fall og Valkjov-jarlen flydde. Harald og Troste fram dei for, men Valkjov-jarlan til dei svor, dei riddarar av kongens bord, de møter ved Strandfjordbrua. Harald og Troste neste dag, dei brynjelause gangen, og langt der ute solen blenkt i hjelm og brynjer mange. Englandskongen visste jeg kjenner ting man har lysende klær, hvor man har hæren råd vil lære deg standa ved Strandfjordbrua. Han deg på det råd at deg lett alle sammen fylke, med han styrk og reite skip i nede snøggaste han kunne. Men for å vinne tid om senn, så var ei Kjordolf sterke enn, at han må stansa kongens menn der ute på Strandfjordbrua. Og lenge helt han Kjordolf stand mot Angelsaks var kongen. Men undan til med spjot ei stakk, så var ei overkomne. Og andre slag i offseran med han Øystein og Styrkår, og alle mann fra skipet de sprang for å nå fram i tide til Strandfjordbrua. Og Harald framfor fylkingen gikk og hogget til måekantar, og flaug ei Grågåsfjørkledd pil vart nordmann kongens bane. Og Øystein og Styrkår de kom fram fullt kledd i brynjer, alle mann av slit og sprang, knapt slåss de vann i bakken ved Strandfjordbrua. Nå treslaget tok og til vart kalla orreria, og mannefall i store vart, men nordmenn måtte flya. Så gikk det til at Viljans menn fra Frankarike makte vann, og Norden allting røtten fall ut der ved Strandfjordbrua. En stolhøjt mandestande alt under vælvesten. Den var hovedblande og skyer dødning ben. Der så man heller troe, at var hun led mod fod. Mod isen
skuer under løbet blod. Et dødningben det videre vel blege i måneskin. Hun straktes ud til kvinder med et hævngærigt sind. Det var mulden lugte, hun svang det som en vogn. Som kongespiger hun brugte det i sin grumme hånd. Det var så tyst derinde, en lille lugt overalt. Der rørtes ingen vinde, kun hulesukken galt. 3 fakler blåligt lue ved hver en dødningsstol. Men idel redsel skuer med intet spor af blod. Der så man to at smile, han vendte sig omkring. Han måtte hurtigt ile, han midt i dødes ring. Han råbte højt derinde, da disse strenge ord. Så gå det hver en kvinde, som ej der følge tår. Uselige dårer, som frygter sorg og død. Nu hæld jeg evigt såre med kval og bitter nød. I lod af hjelmen vælve og misengægtig strid. I skabtes til at skælve, så skælv til evig tid. Den strenge kæmpe trin fast for helle frem. Han måtte stemmen dæmpe i hendes mørke hjem. Han sagde, gusne kvinde, retfærdig straffer du. Dog står jeg herinde med en frivillig hu. Til udgårdsstod at drage, der tilstod fast mit sind. Der kunne han så mave, der jeg vandrede ind. Sig mig, hvis du vægter, hvad vej jeg vandrer må. For til de stærke slægter i Jotunheimen gå. Til Mjølners svinger hæld med sin stemme styg. Det klang som sværet klinger i en panseret. Forlad min sorte bue, gå frem så læs du der. Det blænder mig at skue din sundhedsrosens
tes